Arbejder du med content marketing, og vil du gerne have mere effekt ud af dit indhold, så er det her kursus noget for dig. Mit navn det er Nikolaj Mogensen, og jeg har siden 2008 arbejdet med digital marketing og content marketing. I dag sidder jeg som chef for Quisma, der er et digital marketing-bureau, hvor vi hjælper en lang række virksomheder med at få mere effekt ud af deres digital marketing. Og det er erfaringer, jeg gerne vil dele med dig. Kurset det er fra dig, der gerne vil i gang med content marketing, til dig, der allerede arbejder med det, men gerne vil have lidt mere inspiration og lidt struktur på, hvordan du skal få mere effekt ud af din content marketing. Det er nemlig enormt svært at få størst effekt ud af content, fordi der er en lang række udfordringer i dag. Der bliver udgivet mere og mere content, og det bliver sværere og sværere at slå igennem det her klotter af indhold. Ligeledes så Tænker Google og Facebook og andre sociale medier en algoritme ind, der favoriserer interaktion og engagement med dit indhold. Så derfor er det enormt vigtigt, at dit indhold har en høj kvalitet. Så hvis du står og spørger dig selv, om dit indhold er godt nok, eller om du laver det rigtige indhold, om du måler på de rigtige ting, eller om du har den rigtige organisation omkring dit indhold, så er det her kodet, du skal se. Kurset hedder Content Marketing fra A til Z, og vi starter med at kigge på strategien omkring dit content, altså hvorfor noget content skal du lave, øh, hvordan skal du bygge din contentplan, hvorfor noget data skal du bruge, øh, hvornår skal du udgive dit indhold, og hvilke formater skal du udgive det i. Så kigger vi på, hvordan du eksekverer på dit indhold, altså hvordan laver du rent faktisk godt indhold til dit website, til dit blog, til dit nyhedsbrev. Og så skal vi kigge på, hvordan du distribuerer dit indhold, altså hvordan får du delt dit indhold ud på dine kanaler, enten dine egne som dit e-mail eller dine sociale medier, eller på betalt som AdWords eller som Facebook eller betalt social. Og til sidst så skal vi kigge på, hvordan du organiserer dig omkring din, din content marketing. Altså har du det rigtige team, har du de rigtige strukturer, hvordan lægger du en projektplan, hvordan sætter du målene for din content marketing. Rigtig god fornøjelse.